Elsker du hunde? Det gør vi også. Du har måske selv en, eller kender en, der har en. De kan være rigtig søde og rare. Men der er også dem, der er en tand for uhøflige eller udfarende mod andre hunde. De trækker voldsomt, napper og bider i snoren eller tøjet, og måske andre hunde, eller er hyperaktive og hilser for voldsomt på gæster. Faktisk er det så stort et problem, at der bliver aflivet ca. 15.000 hunde i Danmark hvert år. Det er over 40 hunde hver dag. Du hører det rigtigt. Med andre ord, udelukkende på grund af adfærdsproblemer. Og det sørgeligste af det hele er, at det nemt kan stoppes. Det handler om manglende viden indtil nu. Vi introducerer Danmarks største online hundetræning. Med 400 videoer og løbende nye videoer kan du nu træne din hund, når du og din familie har tid. Hvis du lige har fået valp, kan du følge valpetræningen fra start og undgå de fatale fejl. Eller finde præcis de problemer, din hund har, og ændre adfærden, uden at være eksperter på området, hurtigt og enkelt. Vær en del af vores online hundetræningsunivers og hjælp os med at nedsætte antallet af aflivninger. Lige meget om du har en valp eller en ældre firbenet ven, så husk, at det aldrig er for tidligt eller for sent at starte. Adfærdsproblemer kan ændres. Tilmeld dig vores VIP online hundetræning i dag på dogwhisperer.dk, så er du på rette spor. Ingen binding. Og støt op om vores vision, færre aflivninger, flere glade hundeejere og flere høflige hunde. dogwhisperer.dk. Online hundetræning, når det passer dig og din familie.